Jeg ringer lige til den, når jeg kører ned på stationen. Så kan jeg lige finde det. Den leger med en blå bøje. Leger? Ja. Så nu hopper den. Ej, hvor vildt. Griner den. Ja, men den springer og hopper og alt muligt. Nu ligger den på maven. Eller ligger på ryggen. Jeg har fået rimelig vild video. Fuck. Men jeg har noget til bloggen, skulle jeg så sige. Ja. Det kommer på YouTube, den der. Ej, det gør det. Den leger. Sgu vildt nok.